af appen Puppet Pals. Vi møder her startsiden på appen, hvor vi ude til venstre kan se vores Saved Shows. I midten kan vi se vores karakterer, og ude til højre kan vi se startknappen til vores historie. Vi vil nu give jer lidt indblik i, hvilke karakterer, der er tilgængelige at vælge til ens historie. Her har vi sat flueben ud fra alle karaktererne, og vi kan blandt andet vælge at inddrage nogle eventyrskarakterer, monsterkarakterer, rummandskarakterer, piratkarakterer. Der er masser at vælge imellem. Vi trykker tilbage og trykker start. Vi skal nu vælge de karakterer, som vi vil bruge i vores lille historie. Der er de faste karakterer, som ligger inde i appen. Og derudover kan vi tilføje vores egen karakter ved at tage et foto her og nu, eller vælge et eksisterende foto fra vores fotoalbum. Det er muligt at medinddrage op til 8 karakterer. I vores historie vil vi gerne have en balletdanser med, en drage, en and, en fe og en gammel grim mand. Vi har nu valgt 5 karakterer ud af 8 mulige. Vi trykker videre. Nu skal vi vælge, hvilken baggrund vores historie skal foregå på. Her har appen igen nogle faste baggrunde, som man kan vælge. Og ligeledes som ved karaktererne kan vi også her tilføje vores egen baggrund ved at tage et foto her og nu, eller vi kan vælge et foto inde fra fotoalbummet. Til vores historie vil vi vælge, at den skal foregå i denne smukke, åbne park. Nu er vi inde på lærredet og er næsten klar til at starte vores historie. Vores karakterer kan vi gøre større og mindre ved at bruge 2 fingre og trække dem fra hinanden. Og vi kan bruge de 2 fingre til at trække dem til hinanden, så den bliver mindre. Vi kan dreje vores 2 fingre, og figuren drejer ligeledes. Trykker vi 2 gange på figuren, vender figuren sig om. Nede i venstre hjørne kan vi gøre vores baggrund større og mindre. Vi giver lige vores karakterer en tilpas størrelse. Sådan. Og vi er nu klar til at starte vores historie. Vi trykker på den røde knap oppe for oven i billedet, og så begynder appen at optage. Der var engang en prinsesse, der trænede i den åbne smukke park. Hun skulle snart til et stævne, og derfor skulle hun træne ekstra meget. Omme bag den store grønne busk gemte der sig en grim mand med hans kæledyr, en stor grøn ægeldrage. De listede sig op bag balletdanseren og råbte bøh. Balletdanseren hoppede op og fik sig et kæmpe chok. Hun havde aldrig set så grim en mand før, og så ægel et kæledyr. Den grimme mand sagde til hende, at hvis hun ikke fulgte med dem nu, ville han trylle hende om til hans kæledyr nummer 2, og hun ville blive til en drage. Balletdanseren vidste ikke, hvad hun skulle gøre. Det eneste hun kunne gøre var at råbe på hjælp, og hun råbte alt, hvad hun kunne. Dette hørte en fe, som kom drysende ned fra himlen. Feen landede lige mellem den grimme gamle mand og balletdanseren. Feen sagde til den grimme gamle mand, at hun havde hørt alt, hvad han havde sagt til balletdanseren, og inden han kunne nå at trylle balletdanseren om til en drage, sagde feen simsalabim, og den gamle grimme mand og hans kæledyr dragen blev forvandlet om til en and, som løb forvirret rundt i parken, fløj op og ned og til sidst fløj væk. Balletdanseren skyndte sig at sige stor tak til feen, som lige så stille dryssede op mod himlen igen. Balletdanseren tænkte, at det var nok træning for i dag, og skyndte sig hjem. Vi har nu stoppet vores video og kan se, at den har taget
1 minut og 59 sekunder. Vil vi genoptage vores historie, trykker vi på den røde knap igen. Vil vi stoppe vores historie, trykker vi på den grå firkant i midten, og vi vælger at stoppe vores historie. Og vi kan nu vælge at trykke på den grønne pil, som afspiller vores historie her og nu, eller vi kan vælge at trykke på disketten med den hvide pil, og vi vil kunne gemme vores historie. Vi har valgt at gemme vores historie og kalder den gammel, grimme mand og balletdanseren. Save. Og det var succesfuldt. Vi er nu inde i vores gemte shows, og vi kan se hernede for neden, at her ligger vores video, og den kan vi enten vælge at eksportere her nu, og så vil den blive lagt over i iPadens fotoalbum, eller vi kan vælge at trykke play, og vi vil kunne se vores historie. Vi trykker tilbage, og er nu tilbage på startsiden, og kan vælge at starte en ny historie med nye karakterer og nye baggrunde. Dette var en gennemgang af appen Puppet Pals. Vi håber, det gav et nemt indblik i, hvordan Puppet Pals fungerer, og appen kan nemt betjenes af børn. Tak for nu. På gensyn.